Velkommen til Matematik med Johan. I dag skal vi finde ud af, hvad Pythagoras er. Det bliver rigtig spændende. Så først så starter vi med, så har vi en kvadrat her. Wow. Og så en kvadrat inden en kvadrat, og det er lavet af trekanter. Så først så skal vi finde arealet af den store firkant. Det gør vi med at sige, at vi har en side her, som er komponeret A og B. Så vi siger A plus B gange A plus E. Og det giver så siger vi A gange A. Det er A i anden. A gange B. Det er A gange B, det er 2A. Nej, det var bare AB. Det giver AB. Så vi B gange A. Det er også AB. Og så B gange B. Det er B. Og det er det. Så har vi fundet ud af arealet. Nej, jeg kan sige, jeg kan ikke huske, hvad jeg skal gøre. Du skal lige have regnet lige med det der. Du skal have et lige med. Ja. A i anden plus 2AB plus B i anden. Der var den. Perfekt. Det var så formlen for den store firkant. Altså, nu tager vi den lille firkant ved hjælp af de 4 trekanter. Og vi ved, at et trekants areal det bliver, af en halv gange højden fra grundlinjen. Så vi siger, at vi har 4 trekanter. 4 trekanter, og så skal vi gange det med en halv. Altså, jeg kan ikke forklare det her, fordi jeg ved ikke, hvad der sker. Det er hvad? Så kan vi med A. Nå jo, vi bruger også den lille kvadrat samt de små trekanter til at finde det store areal. Og der bruger vi har 4 af dem, gange med en halv. AB-siden ganger vi med A gange B. Og det er lige med 4 gange en halv. 2 A gange B. AB. Så skal vi tage sådan her, 2 gange AB, det er 2. Og så for at finde arealet af den lille firkant, så siger vi bare C gange C, og det bliver C. C gange C er lige med C. Så nu prøver vi, hvad vi har fået for trekanterne, 2AB, og hvad vi har fået for den lille firkant. C i anden. Så vi siger C i anden plus 2AB.
Og så vil jeg trække... Kombinerer man de to, eller trækker man fra hinanden? Vi kombinerer de to metoder, vi lige har fået fundet frem til. Vi gør lidt plads på tavlen. Der. A i anden plus 2 A B plus B i anden. Det var for den første. Og så med den anden, eller ja, det er jo de to metoder, vi lige har brugt. Det er for at finde den samme ting. Og så i bund og grund, så er det jo egentlig det samme, der sker. Så vi siger A i anden plus 2AB plus B i anden. Det er sådan set det samme som C i anden plus 2AB. Så hvis vi kigger på de her to, og vi skal slå dem sammen på en eller anden magisk matematisk måde, så kan vi lynhurtigt se, at 2AB, det er det helt samme. Så det må gå ud med hinanden. Så er det væk. Så har vi til sidst A i anden, 2AB er væk, det er plus, B i anden, og det giver gengiveligt C i anden, hvilket er Pythagoras sætning.